Han rammer bolden for inden. God aggressiv dybdeløb igen. Messi! Oj! Hvor er det lækkert! Det er Munir, der kommer på måltavlen, og det er efter suverænt, offensivt, lejende let og kreativt. Roberto vinder bolden. Og er afsted i fart igen her. Messi. Neymar løber dybt, får den i hullet, og så ligger den derinde. 3-0. Og sikke en kasse. Hvor er det også en sindssyg aflevering for Messi, den her. Hvor er det stærkt af Roberto, hvordan han... Messi sætter fart, så burde der være plads og muligheder herovre i højre side. Vidal på bold. Og igen et par dybdeløb. Og flinter Getafe-forsvaret op med Messi med afslutning. Øj! Det bliver bedre og bedre det her. Og nu gør han det til 4-0. Messi, han er tydeligvis irriteret over at brænde det straffespark tidligere i kampen. Efter en meget, meget flot start på sæsonen. Iniesta. God stikning af Messi, og så kommer der endnu en scoring. Og igen er det altså argentinerens fodaftryk, eller los, kan man nærmest sige, der bag den her scoring. Sikke dog. Han brillerer, og han er... Еще один угловой. Исполняет хозяева. Неймар. Передача вновь на ближний угол вратарской. Пике. Арда Туран. Гол! 6-0. 6-0.